Kunne du tænke dig at sige farvel til dine briller eller kontaktlinser? Godt Syn tilbyder øjenlaserbehandlinger, der giver dig et perfekt syn. Det tager kun 10 minutter og forbedrer din livskvalitet for altid. Klik ind på godtsyn.dk og få et perfekt syn til markedets bedste pris. For kun 389 om måneden er du på vej til et liv med mere frihed hver dag.